Vi har ikke helt 100% styr på det endnu, men vi viser film i aften i hvert fald, er det, vi er kommet frem til. Kiosken er desværre fuldstændig ødelagt, og alle varerne er ødelagt derinde, så vi kommer ikke til at kan sælge noget, men vi viser film fra 18.30 i aften af planen. Så folk skal selv tage deres popcorn og cola med, hvis det er? Nej, det er vi ikke helt glade for at åbne op for endnu, så det synes vi ikke, at vi vil sige ja til. Vi håber lidt på, at vi kan måske få lavet noget midlertid med noget sodavand eller noget, men popcornene kan jo godt være, de kommer til at undvære. Men det vil sige, at der skal nok blive et eller andet udsalg, sådan, så de ikke skal sidde derinde og sulte og tørste? Det håber vi. Ja, vi er ikke nået dertil nu. Vi er travlt i gang med at få ryddet op og noget, så vi er ikke helt styr på, hvordan det kommer til at hænge sammen endnu. Nu har der jo lugtet en del af røg herinde. Hvad med inde i biografsalen? Er der også noget røglugt? Der er heldigvis ingenting. Vi har været rigtig heldige. Når nu skal være, så har vi været rigtig heldige, at det har ikke trukket ind i biografsalen. Man kan lugte en lille smule i vores foyer herude, men inde i selve biografsalen er der ikke noget. Hvad så med hensyn til kiosken? Altså, hvor lang tid går der, inden man kan få sådan noget op og køre igen? Jeg tør ikke sige det, og det turde de heller ikke, dem der har nu været her fra beredskab og sådan. De tør ikke sige, hvad der kommer til at ske derinde. Det bliver ikke lige forløbet, i hvert fald lige forhåbentlig inde i kiosken. Men så kan I jo så lave noget midlertidigt, noget et andet sted, kan I ikke det? Lige præcis. Vi regner med at få noget op at køre, måske først efter weekenden, hvor vi kan få nogle nye varer, fordi alle varerne er vi nødt til at smide ud også. Så vi har heller ikke noget, vi kan sælge, så vi er nødt til at afvente til efter weekenden og se, hvad vi kan forestå. Men man kan så sige, at i hvert fald de kommende dage, altså de aktiviteter, der skal være her i centret, de bliver gennemført? De bliver gennemført, ja. Det gør de.